Hej venner, velkommen tilbage. Den her video bliver lidt en blanding af mig, der farver mit hår, som det er nu, og så at jeg rykker rundt på mit arbejde og flytter noget i flyttekasser. Og det fordi vi også faktisk skal, det at vi skal flytte i flyttekasser, fordi vores bosted, vores nuværende arbejdssted skal lukke ned, et andet sted skal vi være. Og så skal jeg faktisk også... Og så skal jeg lige vise Michelle de ting, jeg viste i en anden video, hvor jeg snakkede sammen med Rasmus med nogle smagetest. Hun skal lige prøve nogle af de ting af, så det kommer jeg også til at se i den her video. Men jeg håber selvfølgelig, at I vil se med, og inden i videoen vil min Instagram stå, hvis du ikke følger den. Og hvis du ikke abonnerer på min kanal, vil jeg blive meget glad, hvis du gør det. Så jeg håber i hvert fald, at du vil følge med hernede i den her lille forvirrende dag med mig. Eller den her lidt... par dage med mig, forvirrende dag på arbejde og sådan lidt hårfarvning og blandet rundt, sådan, hvis du kan forstå med det. Så er vi så langt, så godt, ikke op, Alu? Jo, næsten færdig, så du skal til at sidde med det i. Hvad fanden skal jeg lave? Du skal lave noget kopsup, nudelsup. Et eller andet, i hvert fald det, jeg købte i dag i... Men ja, så skal vi bare lige finde et håndklæde, der kan rundt om hovedet, eller så skal vi lige have dig til at hente elkedlen. Ja. Og så min nettopose, som er med madvej inde i, nu er jeg inde i den der nettopose med alt mit slik og alt det der. Ja. Men lad os se på den, når vi har fået det farvet. Yes. Om vi ikke bare lige sætter det op i en knold med ja, et slik. Vender tilbage, når jeg har været i bad. Jeg tænker i hvert fald, at jeg vil sætte mig til at se det her. Nu kan jeg se dig, ikke? Det gør mig ondt. Det gør rigtig ondt, at Jeffen får knust sit hjerte. Det ved man jo selv. Man har jo prøvet det, for at vi alle sammen har. Og man ved, hvor selv der kan være at dele med. Hej venner. Jeg ved ikke lige, hvor godt I kan fornemme det. Men jeg kommer i badet, og nu vil jeg hygge mig. Med min computer og en kop te. Og så har jeg lige lavet noget mix og nogle tips, som jeg også kan på i gang i dag. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at jeg vil slappe af med det. Lige få det her sammen, og så er det det. Så tænker jeg, at vi ses i morgen, hvor det er på arbejde. Jeg skal have fredag. Forhåbentlig kommer jeg afsted, og ellers så ses vi i hvert fald i løbet af næste uge. Godmorgen, min skat. Hallo. Ja, du kommer direkte ned for at torturere mig med noget i... Jeg håber, den er helt god. Syntetisk, jo. Hvad fanden er afløbspriser og konkurrence? Nå, Michelle. Giver du mig et glas? Så er det så dig, der skal tage resten af det, Rasmus han ikke kunne i går. Ja. Du kommer ned for at dræbe mig i stedet for. Med noget, der lugter af sæbe. Altså, det smager jo også lidt hen af lugten af sæbe. Mm. Jesper, kunne du tænke dig at smage sæbe? Smager det af sæbe, eller hvad? Ja, det gør det faktisk. Sådan en eftersmag af... Ja. For helvede, hvor det lugter der. Hvad er det? Det er med græ. Med græ? Nå, nej, det er ikke græ. Det er ikke. Det er meget specielt, vil jeg sige. Det er ikke godt. Og det er for helvede, man. Det er ligesom, man har blivet ind og kigget ud eller et eller andet. Og så, Michelle, er ævle. Bævle. Du noget ævlebævle. Du har lært mit sprog. Og lidt ævlebævle. Ja, det er ævlebævle. Ævlebævle. Der mangler lidt, hvis det skal være ævlebævle. Ævlebævle. Lugter det så lige så grimt? Hvad så har vi i dag? Det er den 24. Det lugter af æble. Ej, det var lige før, at det kom op igen. Du skal lige tuperere sig også her, så er den der. Øj! Ja, hvor er det?
Vi sidder med alle smagsløgene i stykker. Åh, oh god. Ej, det var virkelig ulækker. Det var endnu mere dårligt end den anden, faktisk. Ja, det var ikke god, den der. Så tænker jeg lige, vi tager Rockstar med blåbær, som jeg viste i en af mine andre. Forhåbentlig er det noget, der smager lidt bedre. Nu skal jeg ned her påskebrød. Det er de, har I smagt det, eller de der harde hos påskebrød? Er du klar, Michelle? Luk. Nej, ikke endnu. Nå, du mener, jeg skal... Er den god? Siden jeg skal have den helt en. Og den lugter af sure tær. At den kan godt drikke, selvom den ikke... Selvom den lugter lidt underligt. Og den er dejligt kold. Nå, så alt det du ikke drikker, ja, så blander du det sammen, så kan du prøve at smage det bagefter. Alle sammen blandet sammen. Nej, det kan du. Det synes jeg da også, du skal. Taurine og guarana. Det lyder lidt som en Red Bull. Det ligner tørt saftevand. Jeg skal simpelthen tuffereres mig mest her. En skarp luk. Det var faktisk vildt god. Den kan jeg godt lide. Det var bedre end den der. Værsgo, du må godt få den der. Værsgo, den var god. God tur. God tur. Over for mad. God tur hjem. Den er god. Det er fint, den kan du så drikke. Den skal jeg da nok drikke ud. 200 mg koffein. Jamen, godmorgen. Og så tænker jeg, at vi slutter af med den gode. Du tænker, den er god? Eller har du smagt den før? Jeg har ikke smagt den før. Det er som vin. Vindruevin. Jeg kan slet ikke. Der er slet ikke nogen lugt. Ej. Ej. Det er virkelig klart. Jeg tænker lige, jeg vender kameraet, så I kan se, hvad det er. Det ligner bare sort. Men det er godt nok. Det er sådan en meget, meget mørke lilla, tror jeg. Skål på den sidste. Ja, skål på, at det ikke dufter af noget. Af alt det her, jeg har taget dig igennem, hvad er så bedst? For de der snacks og alt det, jeg gjorde sidst. Det kan jeg sige bagefter. Bare lige en skål i... Noget bitter. Uden rigtig noget smag.
jeg vil påstå, at denne her Rockstar er den bedste af alt det, du har givet mig. De to omgange? Ja. Og jeg vil sige, at den her omgang, ej, den var ikke engang lige så slem, den her. Den, så skal det nok være de to her. De her to, de er vildt ulækre. Jeg vil ikke anbefale det, kun hvis I vil prøve noget sjovt. Og sidst var det den med is. Det var vand med vanilje. Jeg har også set for cola med vanilje derinde. Ja, det lyder ikke så lækkert. Vi skal til at pakke sammen med vores ting. Jeg tænker lidt, at vi skal filme, at vi går og pakker vores ting. Farvel. Et minde om snedkommen. Ja. Det tænker jeg er en meget god idé. Ja, ikke? Og så er det noget, du har altid og kan kigge tilbage på også. Ja, den er skøre arbejdsplads. Ja. Jeg har ikke været her længe, men jeg kommer da allerede til at savne snedkeren. Mm. Ja, skal vi komme i gang? Lad os se. Det ringer på. Må det ikke, der er nogen, der ligger der klar der. Det er bare nødt. Finder du en flyttekasse? Jeg vil spørge, om vi bare skal starte med den her. Den her. Har vi æsken til de her? Ja, herinde. Der mangler jo en rigtig kærling til Lutte. Det er faktisk lidt. Jeg siger, der mangler jo en rigtig kærling til Lutte. Så hører jeg Jesper, om vi ikke faktisk har noget der. Job. Sidder lige og redigerer den video, som jeg tænker, at I lige har set i den her video. Jeg tænker faktisk, resten af den her video er sluttet her. Jeg har lige været i gang med en smagetest over på arbejdet, og så har jeg lige set mig at pakke nogle ting ned i nogle flyttekasser. Fordi mit arbejdssted, som jeg ikke har fortalt jer før, skal faktisk lukke nu. Så vi skal et andet sted og rykke hen, så det er det, vi er projekt i gang med. Og så har jeg lige set mig farve hår i den her video, så ja. Vi ses næste gang, som om ikke så længe. Hej hej, og tak for at I har set med.